der har vi en taske med balrogkugler. En taske med hvad? Med balrogkugler. Okay. Balrogkugler er en meget, meget kraftig magi fra første tidsalder. Det er noget, som elverne efterlod sig, men som har overlevet igennem hele anden tidsalder, og nu nået op her i tredje tidsalder, hvor vi spiller. Ja. Spændende. Det er kraftfuld magi, og den bliver du betroet. Som du kan se her, balrogkugler, som altså ikke er til at spøge med. Nej, det kan jeg se.